Ja, god eftermiddag, som den perfekte tv-vært inden vil sige. Vi skal jo lave lidt hygge-tv for jer. Det er jo onsdag. Jeg har forsøgt at få Ole i tale nogle gange. Det er ikke lykkedes for mig. Så nu gør jeg noget helt andet. Nu prøver jeg at hitte ham. Og så må vi tage den derfra. Vi har rigtig mange gæster i dag. Det er dejligt. Lad mig se en gang. Jeg vender lige kameraet. Ja, fordi det er jo her, han er. Hvad så, hr. Bording? Ja. Hvad laver du? Jamen, skulle vi ikke lave tv i dag? Nej. Jo, det skulle vi. Nej. Jo. Jamen, jeg er ved at lave mormormad. Mormormad? Ja, vi skal have forloren hare, og vi skal have kartofler, og vi skal have brun sovs, der sidder fast på kartoflerne. Ja. Hjemmelavet agurksalat, rødkål og syltet rødløg. Det lyder jo og fantastisk. Og til dessert er der så rabarbertrifle med råcreme. Ja. Den er der en kollega her bagved, der er ved at lave. Hun er ikke ved at spise den, hun er ved at lave den. Hun spiser sikkert af den, når vi... man skal jo smage på det, det ja, ved du. Jamen det skal vi. Så det er vi i gang med. Ja. Jamen det er skønt. Så kan jeg har lige præsenteret mig selv som en tv-værtinde. Ja. Så kan hun jo så lige spørge, hvad sker der på lørdag? Hvad er der mad på lørdag? På lørdag, der har vi jo biksemad. Biksemad? Biksemad altså med spejlæg. Varm mad til frokost? Varm mad til frokost, og det er biksemad med spejlæg, og det kommer til at smage godt. Det vil jeg gerne love. Der er både svinekød og oksekød i, kartofler, løg og som sagt spejlæg. Det synes jeg lyder lækkert. Det tror jeg bliver godt. Ja. Og så er der jo også som vanligt noget smørbrød, og der kommer en røget svinefilet. Og der kommer en fiskefilet. Og så ved jeg ikke helt, hvad den sidste tredje er endnu. Det tænker jeg lige over, og så kan vi måske snakke om det i morgen. Okay, ja. Det er spændende. Ja, det gør jo heller ikke noget, der er lidt overraskelse en gang imellem. Det kunne det godt være. Det kunne det godt være. Ja. Nå, jamen så vil jeg gøre det. Hvad, du står der? Jeg er ved at lave noget... Hvorfor er der ikke flere flæskesvær tilbage, Ole? Ja, det kan jeg godt fortælle dig, hvorfor der ikke er det. Hvorfor du har haft dine fingre nede i bøtten så mange gange, så der er ikke flere. Nej, jeg glemmer til at få en flæskesvær. Og jeg har aftalt med Helle, at der skal gå 14 dage, før vi skal have flæskesteg igen. Fordi ellers så ender vi to med, at det går helt galt. Så længe vi kan nå omkring. Ja, men det kan vi. Men det var, hvis det bliver ved på den måde, så kan vi ikke. Så der går 14 dage, før der kommer flæskesvær igen. Ja, Erik han er voldsomt glad for de her flæskesvær. Ja. Det er. Ja. Nå, men det var da dejligt lige at hilse på dig her. Jeg tænker, at vi mere tv i morgen. Ja, det tror jeg, vi snart kommer. Vi kommer nok lige med en ekstra udsendelse snart, tænker jeg. Det gør vi. Ja, det gør vi. Så vi ses. Ja, det gør vi. Og have en god dag. Men jeg vender lige kameraet. Jeg skal jo lige sige noget mere, fordi på lørdag, så har vi jo musik igen fra kl. 13 til 15. Og det er Gribskov-svingtetten, der kommer. Og som de siger, vi spiller alle de gode klassiske svingnumre. Så det glæder vi os til. Og husk lige igen, 30... Nej, nu var jeg sgu ved at sige mit eget telefonnummer. Men bestil endelig bord på 42 92 2x99. Ja, og man må jo gerne sige, hvis man skal have biksemad. Man må gerne... Hvad mener du lige med det? Nå ja, det er rigtigt. Gerne, fordi så ved vi jo, hvis man er lige... at vi skal have meget biksemad, vi skal lave. Det er rigtigt. Hvis man alligevel bestiller bord, og man tænker, at man godt lige kunne tænke sig noget biksemad, så kan man jo lige sige det. Det synes jeg. Men vi ses på lørdag. Hej.